What? Det er umuligt, det der. Åh nej, nu kan jeg høre den. Så er der is. Jeg er næsten ved målstregen. Nej, jeg kommer ikke ind. Jamen, velkommen tilbage til Funder-kanalen, hvor vi igen i dag har en rigtig fed Fortnite-video direkte til dit fjes. I dag, der skal vi simpelthen ind og spille et custom map. Et virkelig fedt et af slagsen. Hvis du nogensinde har spillet Temple Run på din mobil, jamen så er det simpelthen lidt ligesom det. Det er hvor, at vi løber på en masse planker, og så er der noget dynamit, som er sprunget ned i den ene anden. Og så skal vi simpelthen bare løbe og lave parkour, indtil at den her indhenter os. Og hvis vi kan nå det, så er vi vundet. Hvis ikke, så falder vi til vores død. Så hvis du kan lide sådan nogle her custom map videoer, så vil jeg sætte meget pris på, hvis du smider et like. Og hvis du ikke allerede er subscriber til kanalen, min ven, så husk at gøre det. Vi er simpelthen kommet over de 60.000 subscribers, og det var meningen, at jeg ikke vil lave flere sange. Men det kan da godt være, at jeg bukker under, hvis I bliver ved med at presse mig på den måde. Og hvis I selvfølgelig går ind i itemshoppen og skriver Fundog i Supporter Creator, det vil jeg i hvert fald sætte rigtig, rigtig stor pris på. Men ikke mere sniksnak, lad os bare hoppe direkte ind i videoen. Temple Run, let's go, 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 Temple go, go. Run. Okay, så... det er jul! Go, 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 du fik den. Er du klar? Hvorfor får du dynamite? Det skal vi smide ned her. Løb! Det giver mening. Hvor er du dårlig, mate? Vi kunne også... Vi kunne prøve en runde, hvor vi ikke kaster noget dynamit. Og så er vi klar bagefter. Så lader vi være med at gøre noget. Ja, nu runner vi bare. Ja. Skal du se, skader de her stadig? Ja, det gør. Skulle lige teste to gange, eller hvad? Ja, skulle lige testes. Point, point. Jeg prøver at lære at se det her. Se, så er det den her. Det er noget, du rito lort. What? Hvordan? Det kan du godt se, ikke? Når man skal... Okay. Ja, jeg tror, man skal derud og lande på det der. Jeg klarer også den der Dorito nu. Her, okay, her kan man bare løbe. Den er så svært. Okay, hvad så? Så kommer der en dør. Den kan man hoppe over. Så kommer der det her. Og så kommer isen, du snakkede om. Ja. Yeah. Okay, og hvad så? Skal og så kommer man lidt væk, så er der sådan nogle bouncers ting. Eller sådan speed ting. Og hvad skal jeg her? Nå, der skal man løbe på kanten. Ja, og så er der speed. Ej! Det er man tager fall. Man tager fall damage. Okay. Og hvad så? Så skal vi op her. Else. Og så er vi selvfølgelig lidt væk fra den. Og så skal vi videre op her. Okay. Okay. I got you. Jeg har også samlet alt det munden, savl, der var i karen. Og hvad så her? Der skal vi over. Nej! Jeg døde, makker! Her er jeg. Var det det, jeg ikke kunne før? Nej, det var her. Ja, det var godt. Det var det, jeg godt kunne, ja. Sådan der. Forbi her. Kravle. Det er nederen, at den får en til at skulle kravle. Og så her, det var den jeg ikke kunne, det var sådan en fuld blok, sådan der, okay, den kunne jeg godt. Første fuld blok kunne jeg godt, anden fuld blok kunne jeg også godt, okay, what? Okay, det var faktisk ret nemt. Og så skal man over her, jeg er faktisk snart færdig. Og hvad her? Nej, what? Så skal man hoppe ned for at få fart på, og så, okay, det var faktisk ret nemt. Nu skal du ikke tige for meget. Nej, mate! Jeg var næsten helt vildt færdig mange år, altså. Helt vildt meget færdig. Joink. Løb, mate, løb! Jeg kan mærke stressen allerede. Stress. Du, stress. Jeg kan se den. Jeg kan også se den. No!
Dammit! Lige så snart der er dynamit på, så kan ingen også klare det, mand. Så er der jeg held. Yes. Løb! Run! Løb! Ja, okay. Løb! Fucking hell. Au! Nej, åh nej! Det er ikke godt, det der. Klarer du den? Det er faktisk rigtig dårligt. Yes. Vi mistede alt for meget tid der. Alt for meget tid. Åh nej. Ja, den kommer lige der. Ja. Yes! Klarer du den også? Ja. Godt nok. Men så kommer jeg ikke rundt om. Nej, jeg gjorde det ikke. Hele på os. No. Åh nej. Jeg er stadigvæk glemmende, faktisk. Så hopper jeg for... Jeg er en idiot! Jeg dør på det nemmeste! Go! Go! Jeg kan jo høre den her. Hvad satan? Ja, overhaler man lige indenom. Åh nej. Det skal være... Wait. Jeg tror bare på at løbe det. Jeg kan se den komme der. Det er ikke særlig sjovt. Er det... Nej! Du når det ikke. den var hurtig den her gang. Yes. Holy shit, mand. Er du klar? Shit. Jeg holdt den. Holder den i hånden for helvede. Jamen, ja. Jeg ved det godt. Du skal jo tabe en gang bare. Jeg er ikke så god til det der med dynamit, åbenbart. Ej. Ja, jeg tror ikke, jeg når det. Jeg har mistet rigtig meget tid her. Du skal nok nå det, mate. Den har ikke ramt dem alle sammen. Nej! Hvorfor er det ikke ligesom Counter-Strike? Man kan ikke strafe-jump i det her. Man skal hoppe lige. Jeg stadig lever det, mate. Hey! Man kan høre den. Du kan klare det. Det tror jeg altså ikke. Jeg er ved... jeg kan høre den nu! Jeg vil ise. Men så skal du nok nu væk fra den. Hop. Okay, og så her. Kan jeg godt? Yes, stop. Nu kan jeg høre den igen. Okay, nu er jeg ved de der pile. Bounce. Hold da op, det går stærkt. Og så herop. Kom nu. Yes, herop. Og nej. Okay. Sådan der. Over her. Kom nu! Nej, nu skal jeg crouch. Sådan der. Nej, nu er det de der full jumps der. Ej, nu kan jeg høre den komme. Ja, det var der, hvor den indhentede mig. Så er der is. Full jump. Yes. Over. Her har jeg ikke været før. Nej, så falder jeg ned. Var du langt foran den stadig? Nej, jeg kunne høre den. 3, 2, 1, go! Hop. Hey, man skal bare ikke... tisse den der op. Nej. Wait, jeg gjorde tårn. Jeg kan ikke, når der du siger, at jeg ikke må tisse. Nej, undskyld. Du tænkte mig eneste gang. Det er ikke godt, det her. Er du med? Nej, jeg tror, det er indhentet. Nej, du kan sagtens nå til isen. Nope, det kunne jeg ikke. No! Ved du? Ja, jeg er blevet indhentet. Dammit. Nej, ikke her igen. Det er så svært det her. Så skal man crouch her. Og så mister man bare rigtig meget tid. Og så de der full block jumps, de er så sindssyge, mand. Den der. Så ned her, hop. Yes. Full block jump.
og så over. Ips! Okay, og hvad så nu? Hvad så nu? Så skal vi herover. Høh! Åh! Oh! Og hvad så? Så herover. What? Det er umuligt, det der. Åh oh, nej, nu kan jeg høre den. Åh, oh, så er der is. Åh! Oh! Åh, oh, jeg er næsten ved målstregen! Nej, jeg kommer ind! Nej! Det var så tæt på! Jeg var ved målstregen! Så skal du hoppe ned i den, sådan en kasse, hvor der er sådan en mål omkring. Åh, du syg hoved! Hvad med, jeg overhælder dig? Nej, så blokker du mig. Fuck. Det er jeg rigtig ked af. Sorry, mate. Det var ikke med vilje. Det var seriøst ikke med vilje, mate. Det var ikke med vilje, mate. Undskyld. Jeg troede, du havde hoppet, nemlig. My God. Oh. Ej, det er selvfølgelig... Det er virkelig meget uheldigt. Det er jeg ked af. Der føler jeg lidt, at det var min skyld. Bare en lille bitte smule, at du døde der. Og så, nej, jeg overshooter simpelthen. No! Det er gået ind. Hop. Okay, så den her. Come on. Yes, jeg klarer den også. Vi er absolut inde. Så er der den her isting, der ved jeg ikke, hvad man skal. Okay, så du siger, man skal hoppe ned på den. Mm. Og så over. Ah. Ja. Yeah. Okay. Yes. Det kan godt være, at jeg skal have dig foran her, for jeg ved ikke helt ruten herfra. Skal den herover? Kom nu, mate! Jamen, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen, jo! Du fik mig... Jamen, jeg sagde, jeg ville have dig foran, jo. Det kunne godt være, jeg skulle have det. Jeg skulle derop også. Jeg kender jo ruten, jeg har ikke været her før. Nå, det var helt nyt. Det jeg har prøvet at sige til dig på gange, og alt det efter isen, det kender jeg ikke, jo. Nå, okay. 3, 2, 1. Go, go, go. Go, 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 go. This is the one for me. Yeah, I can't see. Jinx us, man. Det er one. Yep. Hop! Nice. Og joink. Yes. Det føles også så satisfying, det er. Det er sygt nemt, men det er virkelig rart. Ja. Ja, endelig er der noget nemt. Du der. Du hopper. Nice. Jeg kommer så meget til at dø til den der. Nej. Nej, jeg er stuck. Hvad laver jeg? Fundok. Ja, jeg skynder mig alt hvad jeg kan. Kom hjem den der. Yes, jeg er igennem. Åh, var det lagget? Jeg fik et lag. Ja. Shit, jeg forstod igen. Det var meget skræmmende. Det var ikke virkelig den tid, man gerne ville lagge på der. Nej! Nej! Den hoppede der. Jeg glæder af den. Kom så, fun dog! Yes! Og is! Og skøjt! Og stop! Og ram den! Yes! Endelig, mate! Du har ret! Det var den!